Jeg er i gang med en honey bucket bag fra Petit Knit, og er nu nået dertil, hvor jeg skal til at lave den her løbegang. Og løbegangen skal have 2 lag. Og allerførst så strikker vi det yderste lag, som skal starte med et par omgange glatstrik. Jeg er lige i slutningen af en omgang 3 her, og det kunne altså lige så godt være en omgang 1, og så skal jeg til at strikke det her glatstrik. Så nu strikker jeg lige hen til min markør her, så jeg er færdig med min omgang. Flytter min markør, og så går jeg i gang med at strikke alle masker ret. Det vil sige alle masker, der ligger sammen med et omslag. Der strikker jeg masken sammen med sit omslag. Så ligger der en her alene. Den strikker jeg bare alene. Så ligger der en her sammen med sit omslag. Den bliver strikket sammen med sit omslag. Og sådan fortsætter jeg omgangen ud her, indtil jeg har strikket alle masker ret. Nu har jeg strikket lidt videre her i glatstrik, og er nu på min omgang 3, som altså også er den omgang, hvor vi skal have lukket 2 masker. Og jeg er faktisk der, hvor at det er den næste maske her, der skal lukkes af. Og jeg vil bare lige vise det, fordi nogle gange så får man rodet lidt i sit tællearbejde, når man lukker masker af midt i arbejdet. Men nu strikker jeg altså den maske, der skal lukkes af. Men for at kunne lukke den her maske af, så bliver vi nødt til lige at strikke en til, som vi så kan løfte den ud over. Sådan der. Så er det den rigtige maske, der er lukket af. Når jeg så tæller videre her, så skal jeg huske at tælle den her ekstra maske med, som jeg strikkede. Så nu har jeg altså strikket 1 maske, 2, 3, og så tæller jeg ellers videre derudad og lukker en maske i den anden side også. Når jeg på næste omgang så rammer det her sted, hvor jeg har lukket en maske af, som er her, så laver jeg et omslag og strikker videre. Og det er altså sådan, vi får skabt de her huller til vores snørelukning. Nu er jeg færdig med det her stykke glatstrik. Mine huller, de ser sådan her ud. Og så skal jeg i gang med at etablere netpatent igen. Fuldstændig ligesom da vi etablerede netpatent hernede fra overgangen fra bund til netpatent. Og så vil jeg simpelthen strikke et par centimeter netpatent, og så skal vi lige kigge på, hvordan vi får samlet op til at lave det inderste lag herinde. Nu er jeg færdig med min netpatent, og jeg har lige sluttet med en omgang, hvor at jeg har strikket min omslag ret sammen med masken, den ligger sammen med. Altså fuldstændig det samme, som vi gjorde hernede, sådan så at mine masker nu ligger her uden omslag. Og så skal vi altså i gang med at samle op på vrangsiden af vores arbejde. Og herom, der er flere ting, vi gerne vil. For det første, så vil vi gerne starte med at samle op i den række, som den her maske hører til. Så der skal vi altså følge den ned her. Og så vil vi gerne blive i samme række, når vi samler op hernede langs det glatstrikkede. Så for lige at kigge på den her vrangside, så er der jo både buer, der ligesom finder lige noget at pege med, vender opad, som den her gør, og der er buer, der vender nedad. Og vi skal altså kigge efter dem, der vender opad. Så hvis vi lige starter med at kigge her ud for denne her maske, så kan I se, der sidder en bue under den, der vender opad. Og så følger jeg simpelthen den række ned her. Og er sikker på, at jeg bliver i den samme række af de her buer, der vender opad. Kommer ned i det glatstrikkede her. Følger stadigvæk den samme række buer her, der vender opad, indtil jeg kommer herned, hvor I kan se, at det ser lidt anderledes ud, og det er altså vores netpatent. Så der, hvor jeg gerne vil starte med at samle op, det er her i den første række af glatstrik. Så sætter jeg lige min pind ind, og finder noget garn her. Og jeg har en lidt skadet finger, så hvis jeg ser lidt akavet ud, så er det fordi, jeg ikke kan bukke min ene finger særlig meget. Og så skal vi blive i samme række. Så nu får jeg lige den her. Jeg har lige samlet op i den her bue, der vender opad her. Så skal jeg have fat i buen her ved siden af, der vender opad. I kan se, der er en imellem, der vender nedad. Så skal jeg over i denne her, der vender opad. Og samle op der. Så hvis jeg kigger videre her, så er jeg lige samlet op i den der. Så der er en her, der vender nedad. Der er en her, der vender opad i samme række. Og sådan fortsætter jeg altså hele vejen rundt i de buer, der ligesom vender opad.
så er jeg ved at være nået hele vejen rundt her. Jeg giver lige et tip mere til at blive i samme række. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at jeg lige har samlet op i den maske, der ligger her. Og hvis vi så følger den, så løber den ned i den her, der sidder her. Og den vi så skal have fat i, det er den, der kommer op af den igen. Så den her løber ned i den her, så den, der kommer op af den, det er altså den, der sidder her. Jeg hiver lige lidt ud i den, så vi kan se det. Sådan der, så det er altså denne her, jeg skal have fat i. Så det kan vi altså også orientere os efter, når vi skal sørge for at blive i samme række. Og jeg har selvfølgelig talt mine masker, så jeg er sikker på, at jeg har samlet det rigtige antal op. Og så markerer jeg lige min omgangsstart, og så går jeg i gang med at strikke et par omgange rundt her i glat strik, og jeg strikker altså ret. Og så skal vi have strikket det her sammen med ydersiden igen, når jeg har strikket de omgange, der står i opskriften. Nu har jeg strikket de omgange, jeg skulle ifølge opskriften, og nu skal vi altså have strikket det her sammen, så vi får skabt sådan en løbegang. Og inden du gør det, så skal du altså lige have eftet den ende, der ligger her fra, da vi satte garn til, fordi der bliver lukket derned til lige om lidt. Først så skal jeg finde rækken, jeg gerne vil samle op i, så der kigger jeg igen her ud for den forreste maske her på pinden, følger vrangmaskebuerne ned igennem netpatenten her, indtil jeg kommer ned til det glatstrikkede. Så I kan se, der ligger sådan en lang maske her, den hører til netpatenten, og så virker de sådan lidt kortere hernede i det glatstrikkede. Så der, hvor jeg gerne vil starte, det er altså i denne her. Så den skal jeg lige have sat på min venstre pind. Sådan der. Så har jeg altså en maske her, som jeg lige har samlet op, som skal strikkes sammen med den første maske på pinden. Så jeg går ind i begge masker og strikker dem ret sammen. Og så skal vi altså fortsætte hele vejen rundt, så jeg går om og kigger, og jeg kigger jo på fuldstændig samme måde, som da vi samlede op før. Jeg har lige samlet op i denne her, som løber ned i den her, så jeg skal have fat i den her ved siden af. Og jeg synes altså, det er nemmest at lige tage dem med højre, sætte dem hen på venstre og strikke dem ret sammen. Sådan der. Og så skal jeg finde den næste. Den jeg lige har strikket i, det er den, der løber ned her, som løber ned den her. Så den næste er den, der løber op af den, som ligger her. Nu vil jeg samle op hele vejen rundt, og så vil jeg strikke glat strik, indtil at stykket er lige så langt som det stykke, jeg har med netpatent her. Og så slutter vi med at sy det sammen med maskesting, og det viser jeg i en anden video.